Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi skulle simpelthen ud i rummet, og det er et map, vi har spillet etteren af før. Som sådan noget rummission, eller sådan noget, det hedder den på dansk, jeg ved ikke lige. Det er et fransk map. Du kan vælge engelsk, men ja. Baby Lamas Found, hvad er det for noget? Nå, det er sådan en objektiv i den her hopper, man skal gå rundt og finde. Der er lama, der jeg har fundet tre baby lama. Og jeg har fundet en lama i en gyngen. Har jeg vundet nu? Jeg har fundet fire baby lamaer. Ej, de tæller ikke. Ja, escape game, mission, spatiale ting, part 2. Ja, jeg har simpelthen spillet etteren før. Og det var ikke det sværeste map, men det var meget pænt lavet. Altså, de er gode til at bygge, de her franske creator. I like it a lot. Det er en recommender også lige, at man prøver etteren, hvis man ikke har det. Hedder den noget andet? Hvad hedder den? Den hedder også Spatiale der. Okay, og det er nogen. Det er to mennesker, der lavede den. Jeg tror, det er Hjalp. Jeg tror, det er et team. Og så ham der Chupala, der han er vist. Han er alene, tror jeg. Mit tur der spæs. This is very white. Det går helt ondt i øjnene faktisk der. Og jeg har taget Baby Groot på i dag. Fordi jeg skal have noget selskab herude. Det bliver sgu lidt ensomt, tror jeg. Hvad skete der? Vi er crashet. Åh, nej. Nu her. Han siger ingenting. Okay. Okay, jeg stepper lige på mig. Ej. Det er min skyld. Åh, nej. Jeg har crashet os. Ja, okay. De har aktiveret en rift. Ja. Og så er det mig, der skal sådan fixe raketten. Ved at skaffe tre Lamanagic. Ja. Hvor er en rift? Rift. Wait. Nå, okay, jeg skulle snakke med ham der. Okay, han var ikke død. Okay, fair nok. En satellite NASA. Yes. Det er låst. Okay. Det er også låst. Det er jo meget fedt, det her, kan man sige. Der er sikkert også låst. Ja. Låst. Der er en trekant over. Der er tegn over. Den er også låst. Jeg kan ikke komme nogen steder. Det er jo meget fedt. Den kan man jo trykke på. Nej. Okay, velkommen til. Mange tak. Nu så der er noget der. Det er en tegn. Jeg gjorde noget. Det var sådan et tegn, der var på døren. Nej, det var det ikke. Ja, ind så. Var der noget på den? Ja. Okay. Open. Beam me up, Scotty. Er det ikke fra Star Trek, eller er det jeg helt gav på den? Det ved jeg ikke. Her. Ja. Okay. Whoop. Ja. Yeah. NASA. Nogle tal. Tror vi, jeg skal skrive der noget. 1969. Er det ikke der, hvor, hvad hedder han? Mr. Armstrong, han skulle op på månen. Det kan være, det er sådan nogle, sådan nogle historiske datoer. Den der, jeg har ingen idé om, hvad det er. Den 6. december 2018. Hvad fanden skete der der, der har med rummet at gøre? Den har slået den her. Det er et badeværelse uden noget i. Okay. Hvad med alle de her figurer her? Er de bare ligegyldige? Så må vi jo bare lede videre. Der må der være noget et eller andet sted. Jeg skal sikkert finde nogle flere af de der figurer der. Der. Ja, kæft, jeg er god. Trekant. Det var en af de her. Det var den her. Ja. Flere der. Så der skal jeg have sådan en der. Kugle inde i en firkant. Og en hjørne af et rør. Wait. Okay, we back. Okay, ja, hvad fanden? Okay. Hvad er det en? Jeg er god til det her.
Den åbner en dem herinde. Hvad er det, der siger? Der ikke er noget herinde. Så jeg ved ikke lige, hvad det skulle være for. Ej, se sådan en. Jo, det var her. Okay. Der er raketter. Ups. Det er jo, hvad der sker, sådan noget. Det er træls, når det er henne. Det kan jeg godt se. En dør mere! Jamen altså, skal så... Så tror man ikke, man har lavet progress for at komme frem, og så skal man bare tilbage igen for at finde noget mere. Det er jo... Potter vel bare indtil jeg finder et eller andet. Jeg kan trykke på at gå ud fra. Det var ikke noget der, vel? Nej, du er en pude. Okay, fanden. Wait. Nå, der er noget her for søren da. Hvad er helvede? Jeg tager rundt og trykker på alle de her skærme og computer, sådan, så var der en anden på siden. Det var cirklen. Okay. Som er her. Ja. Kæft, jeg er on fire. Den er vendt forkert. Det er faktisk meget, der gør. Nå, det er for dialograf. Ah. Det er faktisk rigtig god mening, at det er på sådan en space station. Er det der en? Nej, det er noget, der er på maskinen. Nu er mere, der er låst. Wait. Er det en? Okay, så det er bare at løbe frem og tilbage hele tiden, og så bare finde ting. Men, up. Nå, hvor gemmer der så noget herinde, så? Der er en kugle. Ja. Jo. Oh, trykker på den. Sådan der. Okay. Up. Er det jo lige, at man skal, der var en ting i det rum her. Snød mig næsten. Money. Giv mig en lamme. Det er den, der sagde. Synes godt, jeg kunne kende lyden. Okay. En lamme. Hvad skal man dog med en lamme? Det står ikke nogen steder, jeg skal bruge jo. Nå, det er lamanagic. Okay. Så skal jeg snakke med dig nu. Næh. Det kan man den her gøre. Så forstår jeg ikke helt, hvad fanden jeg skal gøre med den her. Men der er stadig den her dør, der er låst. I found it! Skal jeg sige han? Nå, den op på den dør! Nå, der var selvfølgelig, var der to dør med kugler på. Ja. Hey, Bob. Værsgo, Bob. Okay, så skal jeg ind nummer to. Okay. Ja. Yeah. Så der skal jeg jo herind. Nå, der er jo lust. Okay, selvfølgelig. Ja. Hej, friend. Okay, så han har gjort noget med den anden bygning nu, eller hvad, siger han. Så er det så låst op nu? Nej, han har åbnet den. Der gik min stemme sådan lidt. Okay. Explosive generator. Jeg skal finde noget så jeg skal skaffe nogle ting til den derinde. Og der ligner, at jeg skal fange skide godt. Skaffe fire ting. Så jeg kan få noget explosives, så vi kan komme derind. Og her. En flashlight. Det vil jeg gerne. Plasma. Very sensitive. Ved du hvad? Okay, cool. Wait. Teknisk set, så burde jeg bare kunne gå sådan her. Og så burde det ligesom springe den der tanke i luften. Det er faktisk lidt urealistisk, at den ikke går i stykker. Men jeg kan rigtig forstå, altså jeg har en lommelygt og en pistol. Jeg må skulle skyde et eller andet, men hvad fanden skal jeg skyde? Okay. Man kan ikke dø. Fair nok.
bjergbestigning ud. Det er ikke nemt at lave parkour, når man har highgraph her. Man kan ikke... Man kan ikke gøre så meget. Jamen, hvad fanden skal jeg dog skyde? Hvad fanden skal der så med pistolen? Kan jeg bare gå rundt og trykke på sådan nogle forskellige ting, eller hvad? Og sikkert... Der må være nogle af de der plasma rocks et eller andet sted, som jeg skal skyde for. Altså, det er eneste, jeg kan sådan se, jeg skulle bruge den her til. Er det en plasma rock? Det er det. Men hvad skulle jeg lige kunne gøre med den? Så er der sikkert flere, og så er der en af dem, jeg skal bruge til at komme op et eller andet sted. Er det en plan? Nej, det er ikke. Der er en. Okay. Så kan jeg måske... Yeah. Ah, kæft, jeg er klog. Hvis vi så kunne trykke på den også. Er ikke den her, jeg skal... Der stod noget. Meget kurt at se. Her. Ja, I er meget pæne. Hvorfor lige den? Men også, jeg kan komme op på bygningen. Ah, okay. To. Ja. Og så tre sikkert herovre. Og så mangler en. Der... Er tre? Ja. Det er bare på toppen af hver bygning. Her. Ja. Ej, det var den, jeg havde. Derovre! Ja, for fanden. Okay, det er den, jeg ikke havde på. Okay. Så der. Er det den der? Ja, der. Okay. Hvad skal jeg bruge lommelygten til så? Det forstår jeg ikke. Ja, så har jeg fået det der mit. Okay. Jeg er ude for, at jeg skal bruge pistolen til noget. Ja. Jamen, jeg tror ikke. Jeg har ikke brugt... Jeg ved det ikke. Hop! Explosion! Yes, så løber vi bare lige væk. Så kan jeg have min lommelygte igen. Ah, så kan jeg komme ind. Ah. Yeah. Oh shit. Der. Det var godt, jeg tog pistolen med. Så jeg skal bare løbe rundt, eller hvad, og finde... altid højre. Jeg skal finde sådan en energy ting herinde, eller hvad? Oh. Wait. Hallo, dommer! Al. Hvad fanden sker der? Tak. Shield bubble. Hvad fanden skal jeg bruge dem til? Bare til at åbne døren med, eller hvad? Skulle man bruge shield bubble til det i stedet for... Hvor fanden er udgangen, han? Nu er jeg igen. Jeg er ved at ringe. Ja. Yeah. Hvordan er den lige at komme ud? Den er mig måske. Næh. What the fuck? Er bare her dum, det er sikkert. Men altså, hvorfor fanden kan jeg ikke finde ud? Nu er jeg igen! Oh my god! Okay, vi prøver bare altid til venstre. Er det Big Brain det her, eller er jeg bare dum nu? Ja, da, det er meget nemmere. Det så skal jeg slet ikke til at finde ud. Jeg kunne stadig ikke finde ud. Løb bare rundt i ring. Vi går ud fra, at det er bare det her, jeg skal bruge. På to der. Bob. Det, nej. Hvad er så god, Bob? Så, nummer tre, det må være den her. Ja, okay. Jeg skal finde navnet på den her meteorite. Hvilken meteorite?
skal stave navn. Oh shit, okay. Wait. Og man kan godt gå ud på den. Og det er på metoden, okay. Here in front of me, the map of the mini galaxy. Okay. Så man skal over på dem hver især. Og så er der et bogstav på hver af dem, og så skal man sætte dem sammen til et navn. Går jeg ud fra. Research table. Altså lige til at starte med sådan umiddelbart. Der fatter faktisk ingenting af, hvad der sker. 3, er der så er der en med den her? Det er noget med 1, 2. Hvad er det? Er det noget, jeg skal... Næ. Jeg er lidt forvirret. Der er sådan noget der. Nu er der bare deroppe på det der table der, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det. Der er en af dem der igen. Men jeg kan ikke bruge dem til noget. Det gjorde noget. Hvorfor gjorde de andre så ikke noget? Nå, kan jeg tage dem i rækkefølge, så den her, den hun åbner et eller andet, eller hvad? Nej. Gliders. Det er den, der er den her vej, som jeg kan glide over til. Ah. Ah, okay. Så skal jeg finde et bogstav her. Eller hvad? Hvad er der, den indikerer, hvilken en af øerne, jeg skal ud på? Synes jeg. Det er ikke noget med det, jeg gør. Det kan være, det er den, der skal ned på. Jeg synes faktisk, det giver nogen mening. Nu prøver vi så hernede og kigger, for jeg kan ikke finde noget på tomatøen der. Interact. Men der skal jeg aflevere en glider. Og så har jeg unlocket noget der. Men jeg har ikke fundet... Hallo? Jeg har ikke fået bogstavet. Ah, ja. Ah! NASA. Det er faktisk et A. Okay. Og så skal jeg finde, fordi nu den her skal til, for den lyser rød. Der skal have en grøn bold og en rød bold. Jeg har set en kugle i grøn, men jeg kan ikke se den røde. Er det inde i? Der er en sort kugle der, den tæller ikke. Så var den grønne her eller andet sted. Ja, her. Okay. Men den røde har jeg ikke set. Det var der. Ja. Okay, nu går det fremad. Okay. Flint nok. Skal jeg så over på tomatøen, fordi den kan ligesom nå med den flint nok? Det giver bare ingen mening, eller hvad? Ja, okay, det var det. Okay, det var... Okay. Og så er der kommet et bogstav mere. Bedep. Skal jeg se, hvad skal jeg finde til den næste egentlig? To kugler med en sort og en blå og så en rød trekant. Okay. Okay, så A. Moon, for helvede, en idiot. Den kan jeg slet ikke rette ud. Okay, A, O. Hvad er den der? Skal jeg have min rækkefølge? Jeg tog også den grønne først. Så skal jeg have en lilla bold først. Og så den der. Okay. Den er ikke engang rød. Og den er rød. Ja, found it. Okay. Og så skal jeg have den lilla der røde ind, der var heroppe. Og så skal jeg have den sort bold. Hov, kom til at ramme mikrofonen næsten. Det er ikke mening. Bip, der. Sådan der. Ja. Grappler. Okay, så hvilken af de to sidste øer kan jeg ramme en grappler? Fuck. Det var... Det fungerede, okay. Hvad skal jeg her? Der skal jeg... Jeg skal herind, skal jeg.
vil jeg gå ud til min grappler. Apex? Altså, P, er det P? AOP? I don't know. Er det noget med, hvor man gør Apex? Alex? Jeg ved ikke, det er, okay, det er lige meget. Så skal vi have fundet dem her. Okay, så det er gul, grøn, blå, lilla. Okay. Gul. Er den her? Ja, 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 okay, okay, okay. Og blå, den var herinde. Ja, og lilla, så var den. Var det her? Nå, hvis jeg bare lige kunne lige bruge hjernen og huske, hvor fanden jeg var, jeg så den anden. Så kunne det være lækkert. Der, found it. Yes, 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 yes. Okay. Og vi får sikkert en shockwave. Ja, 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 kæft, jeg er klog. Okay. Fordi så kan vi shockwave over til den sidste ø, som var Yeet. Og til Kevin. Hvad er så arty? Loop. I. Så A, O, P, C. Er det rigtigt? Giver det mening? A, O, P, C. A, O, P, C. A, O, L, C. Det kan godt være, det er ikke en rækkefølge, det skal stå i. Det der P, jeg er i tvivl om. Apex. Hvor det ellers være? Altså, det kunne være Alex, men det er bare et navn. Giver det nogen mening overhovedet? Hvis det er L. Så er det et C, og et L, og et O, og et A. Kloa. Cola. Den er rød. Hvis jeg kalder den med et ord for cola, altså. Wait, jeg ramte den der. Kloa! Så er det ikke cola. Ej. Nej, værsgo. Bop, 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 bop. Hvor er du henne, du der? Nå, okay. Slet ikke så voldsomt, som jeg regner med. Hvad er du nå, okay, det er ikke færdigt nu. Okay, okay, okay. Så er der rifts. Mange rifts. Og lyn i rummet. Som, er der lyn i rum? Det kan være, jeg er ikke lige ekspert på sådan noget. Altså, det der med dem her map game upgrader, som den ham der Chupala, han er rigtig glad for at lave sådan noget som det her. Take off, skal jeg med raketten? Jeg skal med, hallo. Hvis I, lige, hvis I smutter uden mig, så er det altså, så er det skam. Jeg kom med. Okay, okay, okay. Jeg troede sgu lige, de havde snydt mig. Det kunne ligne dem. Det kunne det der. Nå, hvad skal jeg så? Open. Okay, vi er der nu. Der kommer en part 3 på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor lang tid er det, siden jeg spillede et om. Det er vel et par måneder siden. Så det går nok lidt tid nu. Men jeg synes, det var meget med at løbe frem og tilbage og finde ting. Men jeg synes, du har et pænt map. Jeg kan også godt lide det. Det var ikke dumt. Så kan man se, han har lavet her noget escape game. La Navasta, da? Det er nok fødselsdag, det betyder, tror jeg. Mit fransk, det er perfekt. Så jeg ved det ikke. Det er bare gæt. Silkirun. To personer. Stethron. Tror jeg. Det er ikke det. Antibobby. Det lyder spændende. Bare brug navnet. Nå, det kan også lige meget. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen, så kan vi tage pris på. Jeg synes bare, have en rigtig, rigtig god dag. Hej.